Jeg hoppede lige ind i... Hoppede lige ind i armene på ham, mand. Prøv at høre, champ. Jeg har faktisk kidnapsforsikring, så hvis jeg var dig, så ville jeg lige lade være med det der. Sammen. Det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit The Last Guardian. Okay, baby, sidste gang stoppede vi her, hvor vi er sådan en eller anden form for afsats afgrund, og det ligner, der er en eller anden form for hængebro lige over på den anden side. Trico vil altså ikke hoppe over, hvilket betyder, at vi formentlig har en lidt større rolle at spille i det her, end jeg først sådan lige antog, i hvert fald det sidste afsnit. For prøv at se her, måske skal vi rent faktisk herover. Lad os prøve at hoppe herover. Hver eneste gang, jeg prøver at hoppe for ham, så dør jeg næsten, ikke? Men vi kom ned sådan rimelig sikkert, og det ligner, at vi godt kan hoppe op her. Lad os prøve at se her. Ja, så hopper du bare videre, champ, ikke? Prøv at høre her. Hvis du hopper videre nu, ikke? Og klarer den her sådan rimelig hurtigt, så lover jeg dig, at jeg giver dig en gavekort til en tatovørshop, fordi du er tydeligvis vild med, min ven. Du er tydeligvis vild med. Ja, ja. Så kan du få, ved du hvad, så tatoverer vi sagde nemlig et par munk i panden på dig. Det tror jeg, du bliver glad for, min ven. Så ved de andre munker også, at det er dig, der er Papa Munk, ikke? Jeg tror, han bliver glad for. Det vil jeg gøre. For fint, der også lige Papa Munk i banden. Tror jeg ikke, det vil klæde ham? Det tror jeg. Lad os prøve at se. Kom du op, min ven. Klatre, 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 klatre. Godt, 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 godt. Og videre op, så klatrer vi videre. Oh ja, baby. Og hvad med herover af? Nu synes jeg, vi kommer langt væk fra Trico. Der er selvfølgelig noget her. Trico, kan du... Kan du lægge dig og få dig en lille lur der, måske? Ja, jeg er snart tilbage. Det er 100p. Så sidder du bare lige der. Tag dig lige en lille kattehundelur derovre, Trico, ikke? Hvad er det nu er for et dyr, ikke? Du tager bare lige en lur, ikke? Sådan der, ikke? Det klarer jeg fint. Smukt. Sindssygt godt. Så skal vi så finde den rigtige vej nu. Det er jo selvfølgelig altid svært, når man ikke har Trico med til lige at snuse sig frem. Lad os prøve at se. Det er formentlig herovre af. Ja. Okay, lad os prøve at se her. Jeg hoppede lige ind i armene på ham, mand. Prøv at høre, champ. Jeg har faktisk kidnapsforsikring, så hvis jeg var dig, så ville jeg lige lade være med det der. Det er slet ikke okay, det er nogle gange der, vi kunne hoppe derover. Jeg ved ikke, om vi skulle derover. Nu går vi den her vej. Det skulle vi ikke. Vi skulle ikke den her vej. Nej, okay. Vi skulle ind på midten der. Jeg hopper lige forbi dig der. Hop. Åh, ja. Den kidnapsforsikring, den hjælper altså. Prøv at se her. Han kan slet ikke finde ud af, hvad han skal gøre sig selv. Så hopper vi videre her. Smukt. Ja, jeg har så glemt at tegne en hoppeforsikring. Det var ikke så godt. Kidnapsforsikringen virker som den skal, men hoppeforsikringen... ja, der skulle vi lige... Den vender vi lige tilbage med. Alien skal lige lære at hoppe lidt skarpere. Det beklager han. Vi vender tilbage med et lidt skarpere hop, ikke? Okay, ja, det var så et lidt skarpere hop, vil jeg sige, ikke? Det var sgu meget godt. For at sige det også, klap dig selv på skulderen, min ven. Det bliver jeg så glad for. Så åbner den der. Det er klart. Det er klart. Ej, for filen det også, altså. Nu skal vi hoppe udenom ham her. Så skal du bare se her, champ. Så hopper jeg lige forbi dig, ikke? Ja. Jeg er kidnapsforsikring, ikke? Så du ses. Nej, jeg er kidnapsforsikring. Den er tegnet. Hold nu op. For filen det også. Hold nu op. Prøv her. Du får med kattesprayen, altså. Dufter nu af ekstra hund, ikke? Et eller andet gør vi altså. Nu skal vi bare videre. Vi skal finde en vej videre her. Små. Ja, så skal vi bare den der vej, ikke? Ja, okay. Det her bliver svært. Okay, vi skal bare forbi alle de her. Og så herover. Vi skal formentlig op, ikke? Formentlig op. Kom så videre. Så er det nu, vi viser, hvem der har kidnapsforsikring, og hvem der ikke har kidnapsforsikring. Skal vi herover af? Det skal vi formentlig, ikke? Så er det der smukt. Og der er et nyt håndtag. Oh, baby. Kom så. Yes. Og så kan vi så fortsætte videre op. Prøv at Trico. Vores kidnapsforsikring, den har givet pote. Muligvis skulle vi installere nogle airbags hos dig, så du, hvis du nu skulle falde ned, eller en eller anden autopilot måske. I don't know. Okay. Hvem? Hvorfor har de ikke fortalt ham her, at jeg har kidnapsforsikring? Siger det bare. Okay, han er svær. Man skal godt nok hamre løs på ham her for at komme fri. Hold da helt magle, mand. Filen også, prøv at se. Nu løber jeg lige videre. Det der har jeg altså ikke tid til. Der er faktisk nogle af os, der har et dyr, der er ved at falde ned for et højt sted, ikke? Altså så. Ja, der kan du ikke komme forbi. Fedt.
så burde vi være sådan rimelig safe her. Nu skal den så bare finde den rigtige, rigtige sted, ikke? Lad os prøve at se her. Det lyder som om, de ikke helt er givet op endnu i de der, i de der andre ting der. Okay! Det bliver et nej herfra. Det er godt nok rådent, det her. Jamen, det er ingen problem. Ingen kvaler. Papael, han kan sagtens gå lige. Og vi kan hoppe ned på broen herfra. Det bliver jeg altså glad for. Okay. Den er godt nok rådent, den her. Der er altså en, der lige har glemt at udføre sine vicevært-pligter her. Han kunne godt lige have givet den her noget olie, vil jeg sige. Det synes jeg altså, det må være på sin plads. Nogle af de der katte-rustningemænd, de kunne godt lige have gået ud så lige og... Om ikke han bare spytte lidt på de her... skal jeg have et eller andet smørelse, kan man sige, ikke? Sådan der. Kan vi hoppe derover eller kan vi hoppe ned på broen? Det finder vi så ud af, ikke? Okay, det kunne vi godt. Sådan der. Okay! Ja, ved du hvad, det kigger du sagtens det der, ikke? Trigo, jeg er ked af min ven. Okay! Okay! Trigo finder sig ikke i... Trigo doesn't take any kind of crap. Så, ved du hvad, sådan, tak skal du have, Trigo. Du sagde nemme fint. Nu skal du ikke falde ned og dø, vel? Jeg har, altså, det, man kan ikke få dig kæledyrsforsikret. Jeg siger det bare, du er lidt for dyr at kæledyrsforsikre. Mest fordi, at når man ringer til forsikringsselskabet, så ved de ikke rigtigt, hvad det er for et dyr. Og det er sådan en rimelig dårlig udgangspunkt for at forhandle, ikke? Lad os prøve at se her. Hvis du lige bliver hængende der et øjeblik, så skal jeg gå op. Så den her præcis, ikke? Nu klarer vi den, sådan. Kom så. Oh yeah, Trigo! Så kravler du bare videre op, ikke? Og så finder jeg en måde at lukke dig ind på der, ikke? De bliver du altså glad for, min ven. Vi lige hoppe en gang. Det tror jeg er det. Skål på det, Trico. Skål på det. Jamen, livet er herligt, når man bare får lov. Det er godt. Jeg synes, Trico er blevet rigtig, rigtig kær ven. Jeg tror faktisk gerne, han må komme til min fødselsdag. Ja. Jeg tænker, han er så fint. Han er så fint et dyr, at vi kan invitere ham med til fødselsdag nu. Han har reddet mit liv nogle gange, kan man jo sige, ikke? Så ja, det er jo fint. Det vil være rigtig fint, vil jeg sige. Så er spørgsmålet, hvordan kommer vi videre herfra? Skal vi lige prøve at hoppe ud her? Kan vi komme nogle steder herfra? Lad os se. Aha. Interessant, synes siger algebassen. Spørgsmålet er, at det... Lad os prøve at se. Kan vi lige gå ned herfra? Jeg ved ikke. Jeg er nok lige nødt til at udforske lidt øjeblik. Der er åbent her. Det har jeg slet ikke set. Det er helt åbnet. Okay. Fint nok. Jamen, så fortsætter vi bare. Lad os prøve at se her. Trigo, så kommer du bare med, min ven. Du er sat i min guttermand, det må jeg sige. Kan du komme herud? Ej, hvor hyggeligt. Det var næsten sådan et sted, vi mødte hinanden første gang, Trigo. Der kan du da godt lige få en lille lur eller et eller andet. Og hvad med den der? Kan vi gøre noget med den der? Ej, den sidder meget fast, den der. Ikke? Så vi skal finde en måde at åbne på her. Kan du komme her? Sådan, Trigo. Du er sød. Det må jeg sige. Lad os se, hvor skal jeg så hen nu? Jeg skal finde ud af, hvor... Hvor man lige... Kan vi komme der? Kigger vi lige om en gang. Lad os se... Hvorfor er du bange? Åh, der er noget herovre. Hvorfor er du bange, Trigo? Hvad bliver han siger han? Nå, han er bare sulten. Okay. Ved du hvad, så fang du der noget med noget nuggets på, ikke? Altså, sommerfuglen nuggets, det er din livret, ikke? Altså, det må du... Så må du lige komme ind i kampen, ikke? Prøv at høre, Trigo. Så kommer du lige ind i kampen, ikke? Okay, lad os prøve at se. Er der noget mad herinde? Trigo, jeg ved ikke, om der er noget mad, men når jeg finder noget mad til dig, så fodrer jeg dig med alt, jeg overhovedet kan finde. Så længe du ikke spiser mig, så er det fint. Sidste gang, du spiser mig, så mistede jeg mit skjold, ikke? Jeg ved ikke, hvor det er henne. Så ja. Så det er... Du skylder mig et skjold. Hashtag Trigo skylder mig et skjold. Okay. Så kommer vi herop en gang. Nu ved jeg så ikke helt, hvor jeg skal hen. Jeg gætter på, det herover et sted. Nu falder han sikkert ned og dør og brækker benet eller sådan noget. Nej, du slog hovedet, altså. Det manglede også bare, altså. Hvor skal vi hen af, du? Derop, så er der en bro. Trigo.
Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, ven. Der er ikke noget mad her. Spis nogle sommerfugle. Pust på dem. Spis dem. Gør et eller andet. Det slår mig lige. Jeg har slet ikke prøvet at gå herind af. Hvis det kan godt være, der er noget mad her ind til Trico. Trico, kunne vi... Er der noget guf herinde, måske? Der er vi i hvert fald ned der. Hopper lidt videre. I don't know. Trico, du må lige hænge lige i, mand. Du er sikkert helt vildt sulten oven på alt det arbejde, du har gjort der. Jeg kan næsten ikke se, hvad der foregår her. Men der er i hvert fald noget Trico-mad. Dejligt. Så skal jeg så bare finde ud af, hvordan jeg kommer tilbage med den her, for jeg kan ikke se en ski. Der er heldigvis noget lys derovre. Der er noget lys. Super. Og den her tynde lyser også, det er, den er fyldt med guf. Fyldt med guf. Jeg elsker, når den er fyldt med guf. Den er bare fyldt op med McNuggets og sommerfugl. Vi går den her vej. Jeg skal prøve at se her. Så går... Ja, det prøver vi lige igen, champ. Det prøver vi lige igen, det der. Ja, ikke? Det prøver vi lige igen. Lad os prøve at se, hvor skal du hen af nu? Aha. Vi skal så finde en vej op med den her, ikke? Ja, kan vi kaste den derovre? Lad os prøve at se. Ja, det kunne vi godt. Okay, så hopper vi derovre, ikke? Smukt. Så tager vi den her. Ja, du skal ikke skubbe den ud. Du skal samle den op, champ, ikke? Og så kunne det godt være, vi skulle kaste den derover igen. Jeg tror, det er de der lysende ting. Indikerer, champ. Oh my god, ham her munken, han er i og mame bare. Oh. Jeg prøver at lave det her, fordi det kan godt tage noget tid. Vi kender alle sammen mine færdigheder til parkour. Og når det gælder, om man kaster en lysende tønde, så tror jeg, at min enhed, eller mine færdigheder ikke er meget bedre end det. Der kan jeg bare se. Så langt, så godt. Lad os se. Kan vi få den videre herfra? Skal jeg bare prøve at finde op her, måske? Kan jeg gå op herfra? Det ville altså være lækkert, hvis jeg lige kunne gå op her, måske. Ja, det er tæt på. Lad os prøve at se. Kan vi gå op herover måske? Er der noget sted, jeg skal kaste? Nå, jeg skal forhåbentlig ikke kaste den videre over et eller andet sted. Jeg kan prøve at kaste den op. Lad os prøve at se. Den faldt helt ned. Kan jeg gå op her? Yes, jeg kunne gå op, venner. Jeg kunne gå op, så nu skal jeg sådan set bare koncentrere mig om at gå i sikkerhed med den her. Gå over til Trico uden at falde ned. Ja, det er selvfølgelig også nemmere sagt end gjort. Men vi har fundet madtønden. Trico bliver fodret. Og vi kan forhåbentlig fortsætte med det her eventyr, lige så snart at Trico han lige har spist. Han kunne selvfølgelig have spist der hjemmefra, men så langt tænker han selvfølgelig ikke. Hej. Okay, han er meget sulten. Prøv at se, han ligger der og kigger. Det er ligesom Ejl, når hun skal have mad. Hun ligger også bare der. Hey. Okay, champ. Lad os prøve at se her. Kom op, Papa Munk her med noget mad til dig. Eller ja, du har et spyd i ryggen. Du har to spyd i ryggen. Ej, Trico, det er altså virkelig ked af. Det hjælper dig altså lige med det der. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Det må du altså undskylde. Sådan der. Du er blevet meget bedre til at få fjernet spyd, vil jeg sige. Sådan her. Jeg fjerner dem lige. Sådan. Åh, oh, du tog det meget pænere. Sådan der. Håber, der er flere spyd. Åh, oh, der er også et her. Hold da op. Hvem har spydet dig, mand? Hvem har spydet dig? Fjerner du lige den her også? Har du flere? Hvornår har du fået dem? Har de bare stået og prøvet at spyde dig, eller hvad sker der altså? Champ, næste gang, så siger du bare fra, så siger du, jeg hader at spyde. Siger du bare næste gang, ikke? Jeg kravler lige ned, ikke? Jeg tror, jeg fjerner alle spydene. Okay. Det skulle også være, det bare, da han hoppede, han fik alle mulige spyd på sig. Okay, så spiser du bare, champ. Ikke? Så spiser vi. Så er det guffe-guffe-tid. Er det guffe-guffe? Ja, det vil altså være dejligt, hvis du lige spiser den der, min ven, ikke? Så kan jeg godt gå herover, hvis du ikke vil have, at jeg kigger på den og spiser. Sådan der. Jeg tror, han er hapset lige så nu. Nu skal vi sådan set bare finde en vej ud herfra. Godt. Jeg er ret sikker på, at Trico skal hoppe ud herfra. Vil du ikke have den her? Skal jeg fodre dig, eller hvad? Værsgo. Så prøver du bare igen. Så prøver vi igen. Nu har du også fået fjernet spyd, ikke? Værsgo. Spis, min mand. Spis. Du skal ikke klagtes. Så spis bare. Du må gerne.
Jeg ved ikke, vi venter bare på at spise. Okay, jeg prøver lige at gå igennem igen, og så se, om vi kan få ham... Hvis jeg nu kigger væk, om han så spiser, eller hvad han gør. Kan der også være, vi kan finde en måde at åbne den her på, måske? Den her kan vi tage fat i. Lad os prøve at se. Hvad synes du om den her? Vi kan åbne den her en lille bit. Fjerne den her i hvert fald. Prøv lige at gå væk herfra. Lad os prøve at se. Hvad har vi så tilbage her? Har vi den her? Den kan vi så ikke gøre så meget ved, vel? Det ser ikke sådan noget, vel? Nå, den her, den kører i hvert fald. Spørgsmålet er, hvad kan der ske med den her? Oh, okay. I see. Hop du lige op en gang her, ikke? Fordi så kan vi hoppe herop, måske. Okay, champ. Det prøver vi lige igen, det der, ikke? Trigo, han kan ligge derude og goofe, ikke? Jeg ved ikke, om vi skal gøre et eller andet, for han spiser. Han er ikke så meget for at spise lige nu. Og jeg ved ikke, hvorfor. Han er jo rimelig sulten, og han er tydeligvis såret. Selvom vi har hjulpet ham lidt. Nå, men lad os prøve at se, hvad kan vi gøre her? Ah, så kan vi åbne porten, mand! Det bliver da mega fedt! Prøv at se her! Okay, oh, Trigo, det bliver jeg så glad for, der. Ah, okay, vi kan få ham igennem på den her måde. Fair nok. Er det meningen, vi skal have ham igennem? Lad os lige prøve at se, kan vi åbne port på en eller anden måde? Altså, vi kan åbne og gøre sådan, men kan vi holde den permanent åben? Okay, så det vi skal gøre er, at grunden til, at han ikke spiser den, det er fordi, at spillet er kodet til, at vi skal have ham lukket igennem her, formentlig. Okay, det er derfor, du ikke spiser den. Okay, du er bare en godt kodet lille Trigo. Det jeg gør i stedet for, det er, at jeg prøver at tage den ind her, og lige snart jeg... det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke rigtigt, om det er den rigtige taktik, den her. Jeg tænker bare, hvis vi åbner den, så kan vi måske få Trigo ind. I don't know. Det kan også være, at jeg tænker, det er helt forkert, det her. Nu må vi prøve. Vi prøver at se. Okay, der spiste han den. Okay. Det var tydeligvis rigtig godt. Så vil han gerne rejse sig. Okay. Han er mega glad nu. Okay. Det vi så skal gøre, vi skal prøve at se. Skal han herind, eller hvad? Prøv at se. Det ligner i hvert fald, at vi skal have ham herind, ikke? Så det vi kunne gøre, var, at vi kunne prøve at lave samme trick som før. Jeg er ikke sikker på, at det virker. Men vi er nødt til at gøre et forsøg. Lad os prøve at se. Og så ikke noget særligt godt forsøg, Ellen lavede lige der. Men lad os prøve at se. Kom så her. Yes, smukt. Kommer lige til siden her. Yes. Frægt. Sindssygt frægt. Godt. Lad os gå den her vej. Holder vi den her, og så hiver vi. Lad os prøve at se. Kan vi få ham ind nu? Trigo, vil du ind? Okay, han kommer ind. Fedt. Han skubber den der væk, og så kommer han ind. Super fedt. Ej, det er godt, Trigo. Det er så godt lavet, det der. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men jeg tænker, at du måske har en idé, så jeg kunne lige hoppe op på dig en gang. Jeg kommer lige op, Trigo. Så viser du bare vej, champ, ikke? Det vil du være glad for. Kan du gå? Kan du gå nu? Kan du gå der, hvor vi skal hen? Fordi jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Ja, okay, så sæt dig ned, champ. Ja, okay, han klør sig i stedet for. Trigo ved ikke, hvor vi skal hen. Så vi skal tydeligvis finde en vej, hvor vi skal hen. Lad os prøve at se. Godt. Er det herovre? Okay, Trigo går der. Det er sådan nogle med vægte på. I don't know. Trigo, ved du, hvor vi skal hen, champ? Kan du vejen eller noget? Fordi jeg ved ikke, hvor vi... Kan du vejen herhen, eller hvad? Har du nogen idé? Jeg kan ikke se, hvor vi skulle gå hen lige nu, nemlig. Du må da vide, hvor vi skal hen. Har du ikke været her før? Det må du altså lige finde ud af. Okay, Trigos øjne lyser voldsomt herinde. Trigo, jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men mit bud er sådan lidt, at du måske kan hjælpe os på vej et eller andet sted hen lige nu. Fordi jeg kan altså virkelig ikke se, hvor vi skal... Åh, du lyser helt vildt.
Hvis du nu lige viser, hvor vi så var, ikke? Med de der lysende øjne der, det ville være rigtig fint. Og det er din øjne og dine horn, der lyser. Hvor jeg kravler op en gang, ikke? Så er jeg op. Kan du gå... Der er ligesom et sted herinde. Jeg kan ikke komme videre her. Lad os prøve at se. Kan du tage den, champ? Enten så lægger han sig ned og tager en lur, eller også så rigger han an til, at han kan hoppe. Lad os prøve at se. Kan du hoppe op, eller hvad? Det ville være rigtig lækkert, hvis du lige hoppede op en gang. Prøv at se, det kunne godt lide, at han kunne hoppe op her, ikke? Kunne det ikke? Så hopper du bare, champ. Du har fået mad og sådan noget, ikke? Så må du lige vise, hvem der er boss her. Er du boss, eller hvad? Jeg håber lidt, han er boss her. Lad os prøve at se. Kom så. Yes! Trigo. Smukt. Smukt. Jeg hopper lige ned en gang, for jeg er ikke sikker på, at du nødvendigvis er den rigtige til lige at styre her. Lad os prøve at se. Det er så den her bro. Så er vi på den anden. Hvor er vi henne nu? Nu skal vi åbne. Det var der, vi kom fra, ikke, Trigo? Aha. Spørgsmålet er, om du også skal åbne den her, eller hvad du skal. Kan jeg komme forbi den her? Kan jeg gøre noget her? Det kan jeg nok godt. Lad os lige prøve at se. Går vi lige forbi her. Ikke noget her. Hvad med på den anden side? Godt være, der er noget på den anden side her, måske. Kan jeg... Okay, jeg kan måske... Kan jeg kravle op? Lad os prøve her. Kan vi få Trigo til at gøre noget her? Vi kunne måske få ham til at angribe den der, så den falder ned. Lad os prøve at se. Jeg har jo den her skubbefunktion. Jeg har den her skubbekommand. Ja. Så giver du bare den der ordentlige skub, min ven. Ja, ja, du kan også bare stå og kigge på den. Det er også fint. Okay, angrib den. Skub til den. Gør et eller andet. Det er meget spændende, hvad han rent faktisk gør lige nu. Ja, flot. Rigtig dejligt, det vil jeg sige. Det er jo god til. Ja, så smadrer du den der, ikke også, champ? Jeg ved ikke, om han vil gøre det her. Vi må se. Okay, han gør måske noget nu. Trigo, gør du noget nu? Eller skal du bare hen og snuse? Okay, ja. Så skal du bare lige tage mig med. Vælter du den? Okay, det gør du. Fedt. Jeg prøver lige at kravle med her. Sådan her. Åh nej, der er flere af de der spejle der. Jeg hader de spejle der. Så hvad... Vil du gå videre herfra, eller hvad? Der er et spejl derovre. Hvis det lige vender den anden vej, kunne det jo godt være, at du kunne gøre et eller andet. Er du bange? Han er tydeligvis bange. God freaking dammit. Okay, Trigger ude. Jeg ved, jeg prøver lige at hoppe op på ham, fordi jeg ved ikke, om det er ham her, der skal gøre noget for, at vi kommer videre. Men det kunne godt ligne, at han skulle hjælpe os videre, ikke? Det kunne det altså godt. Er der nogen, der siger noget? Okay, det er en cutscene, den her. Jeg kan ikke gøre noget lige nu. Okay, der er måske en Trigo mere. Det lyder som om, han har fået færden af en anden Trigo. Okay. Men du er lige nødt til at gå et andet sted hen, Trigo, fordi ellers så kan vi altså ikke sådan rigtig gøre noget sammen, ser det ud til. Måske hoppe over på det tårn derude. Ja, det ville være rigtig fint, hvis du gør det. Så hopper du bare, champ. Så hopper du bare. Okay, og jeg ser ud til, at han kører i stilling her. Yes. Kom så. Så nu. Smukt. Ja, jeg kan godt forestille mig, at vi lige skal over til den der også. Kan du hoppe op på den også? Fordi så kan jeg måske hoppe ned og gå over på den anden side, og så fjerne det der spejl. Ja, så går du ikke videre her, hvad? Nu er du bange. Er det ikke sådan? Ja, han kigger lidt på den der. Han er bange for den der. Godt. Jeg prøver at finde en vej ned herfra. Lad os prøve at se. Ja, det burde ikke være så svært at komme ned, kan man sige. Godt. Bare lige rundt her. Smukt. En lille smule ned. Kom så, champ. Kom så. Yes. Smukt. Ej, du skal ikke kravle op igen, fordi vi skal faktisk herover af. Okay, ved du, så hopper du bare. Du skal ikke. Hold nu op. Ja, det er bedre end ingenting. Fint. Okay, hvordan er det, du sidder, Papa Munk? Okay, fair nok.
kravler vi altså lige heroppe, ikke? Det må være step one. Her, ja. Ja, vi hopper bare ud på den, ikke? Det er den sikreste vej. Ja, kan du gå på line egentlig? Lad os prøve simpelthen at gå på line. Ja, du går lige den anden vej, ikke også, champ? Så går du bare lige ud. Oh yeah, baby. Så er det bare afsted. Intet problem. Det kan du sagtens klare. Du er en munk, altså. Prøv at se ham, mand. Han kører bare derudad. Det er jo helt vildt. Vi er altså over den her fiddly hood nu. Lad os prøve at hoppe op her, så vi kan komme videre. Ja, når jeg beder om at hoppe, så er det nok, fordi du skal gribe fat, ikke også, champ? Så prøver vi lige at komme op her. Ej, det bliver du altså glad for. Det må jeg sige. Det tror jeg, du bliver glad for. Og så er det bare op her. Vi skal finde en måde at smadre det spejl på der. Ikke? Det er det, vi skal. Lad os prøve at se. Så kravler du bare lige, champ, ikke? Smuk, der er et firben der. Hvad kan vi gøre her? Vi kan komme lidt højere op, ser det ud til, ikke? Ja, vi skal i hvert fald højere op. Vi kan ikke gøre noget herfra. Ser det ud til. Nå, hvor går den der hen? Den går derover. Okay, ja, vi skal så herover, ja. 100p. Det er mit bud i hvert fald. Lad os prøve at se her. Kan vi kravle op på den her? Smukt. Og så går du bare på lean champ. Okay, så falder vi simpelthen bare halvvejs ned her, eller hvad? Ja, men du kravler bare op, ikke også? Det er bare også noget gammelt skrammel, det der, ikke? Det er fint nok. Trigger er lidt bange, så du må klare den selv. Bare op. Bare op med sig. Okay, så er vi op. Og så skal vi simpelthen bare klatre op af den her busk, ser det ud til. Det her mos-agtige lignende gevækst. Der er en gevækst, vi kravler op af. Plantegevækst. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Og så skal vi simpelthen på lean over til det, hvor spejlet er. Og så skal vi sådan set bare smadre det derovre fra. Jeg tror, det er sådan, vi gør. Jeg tror, 100p, det er sådan, vi gør. Lad os se en gang. Og så ned her, ikke? Har du forstået det rigtigt? Yes, og så skal... Ja, lige præcis. Og så bare den her vej over, ikke? Så går du bare lige ud. Det er flot, champ. Flot. Så skal vi så bare finde ud af, hvordan vi smider det her spejl ned. Det er det mindste problem. Åh, okay, der er sådan en der, som vi kan fortælle og smadre der. Fedt. Trigo, min ven. Vi gør det. Vi gør det. 100p. 100p. Bare vent. Bare vent. Det skal nok gå i... Det skal alt sammen nok gå i orden. Hvor sidder du hen? Du sidder der. Okay, så kan vi i hvert fald få ham over på den stolpe derovre. Mhm. Okay. Nå, okay. Jamen, det var han sad i forvejen jo. Fair nok. Så skal vi bare herover, ikke? Yes, yes. Vi er der næsten, ikke? Vi kan faktisk gå over til det tårn derovre. Det ser ret spændende ud. Må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så tager vi fat i den. Yes. Godt. Og så kan den køre resten af vejen til. Smukt, Trigo. Det bliver jeg glad for. Faldt jeg ned der? Jeg faldt simpelthen ned, okay. Det var, jeg ved ikke, om det var mig, der gik ud over, eller hvad det var. Jeg er ikke helt, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Okay, Trigo, du er der. Ja, men vi finder en vej tilbage her. Vi skal højst sandsynligt herover, ikke? Det bliver godt. Godt, Trigo har selv fået en vej herover, det er rigtig fint. Vi holder afsnittet her, så må vi se, hvordan vi kommer ud af næste gang. Jeg håber, I nåede det. Hvis I gjorde, smid et like, ellers så ses vi bare i næste afsnit. Okay, baby.